lige præcis det, som er noget, man skal tænke over, når man har en by, og bare tage billeder, jeg kan lide det. Noget for sin DSB i går på et tidspunkt, det var, at nogen lavede et koncept, det lavede design, at man sagde, vi skal, når man kommer til en by i Danmark, så skal det være ens. Vi skal have ens, så vi kan se, om det er DSB, om det er Ribe, eller om det er Ringsted, eller hvad det er. Måske er det slet ikke ideen med H.C. Andersens ord, at rejse er livet. Hvad er det, man skal hænde om? Ja, det er særpræget. Hold da op, der kommer man der til byen, hvor alle violerne er. Her kommer man til byen, hvor de høje elme står. Her er byen med de mærkelige tårne. Måske er det netop ikke ensartighed. Koncept, der er det samme ud over alt. Måske er netop særpræget gør, at man kan knytte sig til det. Tilbage til vores lille tv-serie. Jeg synes, det er interessant, at den er blevet et hit. Fordi, er det fordi, der er mange mor i sådan en serie? Jo, der er et. Og det elskede du. Det var da læge Andersen døde ude på balkonen. Der blev vi sgu mor der alle sammen. Og det er også rimeligt, fordi hvad er det dog for noget at udnytte godt nok måske meget urolig og generet ældre dame, som jeg så irriterer nogle gange. Men tænk at udnytte et menneske, som bare er generøs og vil gøre det godt. Så derfor bliver vi moralt set næsten alle sammen, uanset hvordan vi er i livet, det bliver vi indigneret over. Der er noget, der ikke er rigtigt. Og der er altså noget, der er forkert. Men jeg synes, det er værd at tænke på, det er, fordi jeg gerne vil introducere. Den tv-serie er blevet berømt for mange ting. Men det, der er kernen i det, som jeg tænker over, det er, at den fortæller noget om den menneskelige eksistens. Den fortæller noget om, at vi mennesker bliver til i et møde.